Herover har vi Kronprinsesse Sofies Vej, og så hvis man lige går til højre der, i 5 minutter, så har man metroen M3. Det er den ene indgang. Den er lidt mindre, den bruger ejerne ikke så meget i dag, fordi hovedindgangen er lidt sjovere, også fordi den er ved hjørnet. Og den er egentlig ret god, synes jeg selv. Der er egentlig meget god lys dernede. Der er lige en masse træer og krat, og det kan godt være, at man lige skal klippe det lidt til. Så det også lige ser lidt pænere ud, og så kan man lige lave nogle små ting, måske lige male det der. Men ellers så er der altså ikke meget at gå efter. Hovedlokalet, cirka 2,5 meter til loft. Og der har man sat en glasvæg op, den var der ikke i starten, den har ejerne selv sat op på et tidspunkt. Hvis man nu gerne lige vil have et ekstra kontor. Der er lige et trin her, hvor den lige tager små 15 cm, og det er fordi man har jo lavet noget rørføring i forhold til kloak med køkkenområdet herinde. Og så er der også toilet herinde til højre, den ser vi bagefter. Og det kan vi egentlig lige se. Det hele er egentlig meget fint vedligeholdt. Lad os lige gå lidt videre her. Jeg skal bruge lidt widescreen. Så har vi lige det ene kontor ekstra her, hvor vi har den ekstra indgang fra Dronning Olgas Vej. Og her der har de så et lagerrum, som man sådan set også godt kunne bruge som kontor. En eller anden slags mødelokale. Hvad man nu egentlig gerne vil, det er egentlig lidt hyggeligt med det gamle vindue. Det der, det er til kælderen for alle boligerne, der også har et lille depotrum, og der er også lige en gang ud til baggrunden, den ser vi bagefter. Nu går vi lige tilbage her. Så vil jeg lige sige, selvom at man lige har hævet den 15 cm her, i forhold til det store lokale derude, altså, så der er rigeligt med plads. Jeg er 1,85, 86, 87. Der er masser af højde her, så er intet problem. Men jeg føler sig slet ikke spærret inde. Så har vi lige det ene lagerlokale. Og det er jo hvad det er. Funktionelt til det, det nu engang bliver brugt for, til lager. Og så har vi lige toilet med bad. Og det er en helt fin størrelse. Det er det altså. Og døren her, det er igen bare til hovedlokalet. Nå, lad os lige hoppe tilbage her. Så I lige kan se kælderen. Og igen, man kan jo, altså det må man nok bruge som fællesområde. Man kunne nok godt lave et lille ekstra køkken. En eller anden facon. Og man kunne måske også godt lave et ekstra toilet ude bagved, men så skal man til at lave hul, hvis man skulle have 2 helt separate lejre. Så det letteste er jo nok, at de har egen indgang, men fælles køkken og bad og toilet. Så her, helt fint kælder. Og så hvis man går her til højre, der er et lille fælles toilet herude til ejerforeningen. Og så har det en fin baggård, hvor man måske lige kan hygge sig og tage en bid mad sammen med sine kollegaer en gang imellem, så længe man ikke forstyrrer og generer.